Kære første tår. Du giver håb om en skøn aften. Du er startskuddet til den næste tår. Du er begyndelsen på flere. Du er starten på utallige og den, der aldrig går alene. Du er den, der altid har venner med. Du er den, der har en kæmpe flok til aftenen. Skål! Kære Rus, du er starten på de ting, der følger med. Du er stadiet mellem fulde 5 og 5 fulde. Ja, du er starten på min fortsættelse. Du er den, der siger, nu kommer det snart. Du er den, der siger, nu har du det snart. Du er det første punkt. Ja. Skål! Kære promille, du afgør det hele. Du siger det hele. Du lever både i mig og i verden. Du fortæller andre sandheden. Du fortæller mig en mulig løgn. Du står ikke til at forhandle med. Du står kun til at fodre, bekæmpe eller stoppe. Du står der. Både sort på hvidt og i krop og sjæl. Varmerne! Afslørende, sandsigende og afgørende. Skål for helvede! Skål! Fuldskab! Der var der jo! Som det første mål i processen. Lettere sløret blik. Større mod. Større styrke. Større selvtillid. Større nosser! Halli halløj. Hvor blev fokuset af? Hvor blev det faste blik af? Der var de. Ser dem lige i øjnene. Siger, hvad jeg mener. Både længe indelukkede tanker og nyopdagede meninger og holdninger. Skål! Der er stivhed.
Her er styrken. Her er modet. Her er udødeligheden. Her er superkræfterne. Her er mulighederne. Nu kan jeg synge. Nu kan jeg danse. Nu vil jeg synge. Nu vil jeg danse. Nu skal jeg synge. Nu skal jeg danse. Jeg føler, jeg kan flyve. Jeg føler mig som en supermand. Føler mig som en rig mand. Jeg giver en omgang til. Skål! Woo! Woo! Kære fordrukkenhed. Hvor fanden blev festen af? Hvor blev de andre af? Hvor fanden er det næste åbne værtshus? Hvor blev musikken af? Hvor blev jeg selv af? Hvor er jeg henne? Hvor fanden er det nu, jeg bor henne? Hvor kan jeg pisse henne? Hvor kan jeg brække mig hen? Undskyld mig, min gode mand. Du kan vel ikke sige mig, hvordan jeg nemmest kommer hjem? Du er fandme bare så arrogant, at du ikke vil hjælpe mig. Du ville sikkert hjælpe mig, hvis du ikke havde besluttet dig for at være et træ. Jeg er sulten. Kære slutning. Her ender festen. Her ender det sjove. Her ender jeg. Føler mig alene. Føler mig fortabt. Føler mig spildt som den sidste dåse, jeg tabte på vejen. Jeg føler mig glemt som min jakke et sted, jeg ikke kan huske. Jeg føler mig trådt på som det bræk, jeg selv havde skabt. Men sådan er det jo. I dag, i går, i morgen og i morgen. Fester uden gæster. Det starter sgu altid så sjovt. Men for mig ender det altid så trist. Vi prøver igen, når jeg vågner. Godnat.
Kære tømmermænd. Nej, jeg magter det sgu ikke.